Jeg vil gerne bevise sinusrelationerne. Hvis vi nu har en trekant, hvor højden er inde i trekanten, så skal vi starte med at sætte en formel op for en udregning op for de to. Så vi tager sinus af er lige med H over C, og sinus af C er lige med H over A. Yes. Og så har vi egentlig to udregninger for H. For H er lige med C gange sinus til A, og H er lige med A gange sinus til C. Og det kan vi så, sætter vi så herover, så sætter vi de to udregninger op imod hinanden, så den hedder C gange sinus til A er lige med A gange sinus til C. Yes. Og så for at få fjernet C'et, og for at få fjernet A'et, så siger vi C gange A. Og er det ikke divideret C? Jo, divideret med C gange A. Jo, og divideret med A gange C. Og så til sidst, så har vi sinus til A over A er lige med sinus til C over C. Ligesom heroppe. Yes. Okay, hej Anita. Vi skal så lige bevise kosinusrelationen relationen. Og jeg har lige med her. Yes, okay. Vi starter med at have den her formel, som vi lige skal undersøge. Ja. C i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2AB cosinus C. Og det er, vi har så den her trekant, som vi har tegnet derovre, hvor du kan se de forskellige vinkler også. Ja. Så det vi starter med, okay, det er at sige H i anden er lige med C i anden minus B minus X i anden. Og det er så H i anden er lige med A i anden minus X i anden. Yes. Vil du gå videre? Ja, foran det videre, så siger vi C i anden minus parentes B minus X i anden er lige med A i anden minus X i anden. Yes. Ja, hvis vi så lige skal omregne den og lave det til en lang ligning, så kalder vi den C i anden lige med A i anden minus X i anden plus parentes B minus X parentes slut i anden. Og så skal vi gerne have fjernet x'erne og så videre, fordi de ligesom spiser hinanden. Så alligevel der hedder den i stedet C i anden lige med A i anden plus B i anden minus 2bx. Og til sidst, skal jeg tage den sidste? Ja. Ja, så får vi jo bare det her resultat, som er C i anden er lige med A i anden plus B i anden minus 2AB cosinus C. Og ja. Anita, jeg vil gerne forklare om appelsinformlen, hvor man udregner areal eller en trekant ved hjælp af sinusrelationerne. Og som vi alle sammen kender, så kender vi jo godt, hvor man udregner en helt normal trekant, og det gør man ved hjælp af arealer lige med en halv højde gange grundlinje. Og så hvis vi gerne vil sætte det ind i sinusrelationerne, så har jeg tegnet sådan en lille fin trekant her, hvor jeg har tegnet højden ind i, og jeg har tegnet side A og B, og så har jeg tegnet sinus og C. Og det vi så kan gøre, det er, at vi ved så, at den modstående divideret med hypotenusen er lige med sinus til C. Og derved så kan vi så dividere eller rykke på tallene, så der egentlig kommer til at stå, at H er lige med A gange sinus til C. Og nu kan vi egentlig bare sætte det ind i vores ligning, som vi kender heroppe, så den egentlig kommer til at hedde en halv gange A gange sinus til C gange B. Her er det så anvendelse af udregning af en trekant areal ved hjælp af sinusrelationerne. Og som vi kan se her, så har jeg lige hurtigt skrevet nu arealligning op, bare selve formlen. Og så har jeg så sat nogle tal ind, hvor I ser A er 2 cm, B er 3 cm, og sinus til C er 35 grader. Og så siger man altså bare en halv gange 2 cm gange 3 cm gange sinus til C, som er 35 grader. Og det er så lige med 1,72 kvadratcentimeter. Så vil jeg gerne anvende sinusrelationerne. Vi har en trekant, hvor vi har fået at vide, at vi skal finde vinklerne A, B og C. Og vi har fået oplyst, at vi kender A og stor A, lille A og lille B. Så hvis vi vil gerne finde ud af
vi kender to A'er, så vil vi gerne finde en vinkel B. Så derfor siger vi sinus til B er lige med sinus til A over A gange B. Og så sætter vi så tallene ind, så det bliver sinus til 46 over 2,29 gange 2,71, og det giver 0,851. Og så på lommeregneren så taster vi ind sinus minus første, fordi det er 0,68 til en vinkel. Vi siger sinus minus første 0,851, det giver altså 58,3, så vinkel B er 58,3. Krav. Wow. Kører vi? Ja. Hej, Lisa. Ja, jeg skulle så lave et kosinus regnestykke. Hej Mikkel. Er klar? Jeg skal vise kosinus til A. Ja, den kommer til at hedde kosinus A er lige med B i anden plus C i anden minus A i anden. Og i opgave indholdsbetegnelsen. Opgaveformuleringen. Formuleringen, ja, der får vi at vide, at lille c er lige med 22, lille a er lige med 12, og lille b er lige med 17. Ja, og det jeg sagde før, der skal selvfølgelig stå over 2bc. Så vi sætter vores egen tal ind nu, så den hedder kosinus a er lige med 17 i anden, plus 22 i anden, minus 12 i anden. Og det skal så stå over 2 gange 22 gange 17. Ja, hvis vi så lige regner det sammen, altså tallene hver for sig, så kommer man til at hedde 289 plus 484 minus 144 over 748, og alt sammen det giver 0,84. Så ser vi kosinus, hedder det minus første, til 0,84. Er lige med 32,7. Ja, det gør vi selvfølgelig, fordi at det er kosinus til en vinkel. Og så egentlig kommer man bare til at hedde kosinus til A er lige med 32,7.